Vi har lavet en aftale, der investerer 1 milliard i alt i den kollektive trafik. 0,5 milliard, som vi bruger til at sænke billetterne. Og det sker vel mærke efter 10 år, hvor billetterne bare steg under VK-regeringen. Det synes vi er ret godt. Det andet er, at vi investerer 0,5 milliard i bedre kollektiv trafik. Vi ved jo, at når vi sænker priserne, så er der flere, der vil benytte busser og tog. Allerede i dag er der kapacitetsproblemer, så dem har vi brug for at løse. Så nåede vi ikke trængselsringen, desværre, som vi jo har satset på i SF. Til gengæld nedsætter vi en kommission, der i løbet af næste 10 måneder skal komme med bud på, hvad stiller vi så op med det uløste problem, nemlig trængslen i København. Der håber vi, at de kommer med nogle bud, der betyder, at vi meget hurtigt vil være i stand til at sænke trængslen, som jo stadigvæk er et problem. Det finansieres ved, at vi reducerer i den store fordel, der har været på leasingbiler. Det var aldrig hensigten, at det skulle nå det omfang, det er nået i dag. Så leasingbilerne betaler for bedre og billigere kollektiv trafik.